Der var et emne til Uwe Petersen her i Christian Karlsson. Ja, det er dog Karlsson, der har bolden her. Og så var det forsøg her fra Christian Larsen. Har spillet i Åben Rå, spillet divisionsfodbold, der spillet på diverse jyske ungdomshold. Og så fik vi endnu en gang en reducering med store endnu en gang. Ja, endnu en gang Jakob Lose, der redder. Ja, glimrende spillet og godt forsvaret her. Skud fra Karl Knudsen. Jeg ved ikke, om vi har en fotograf i nærheden. Jeg kan se, at vi har en kommunal indsat i Dan Schultz, hans videre. Det tror jeg, vi skal have et billede af. Den er hjemmesiden. Landsholdet her for nylig spillede en kamp mod et udvalgt DBU-hold med blandt andet Michael Laudrup, Brian Sten Nielsen og andre danske KF'er og tabte 2-0 på Fionia Park i Odense i overværelse af ikke mindre end 6.000 tilskuere. Vi er tæt på at være det samme her i dag. Ja, så fik vi endnu en gang en scoring i halv-tre. Og så fik vi endnu en gang her. Det var guldmedaljer ligeledes fra hjemløse svenner. Og så er der håndklæder her fra Sportigan. Sportigan Promotions, der jo var tøjsponsor for Esbjergs hold. Esbjergs hold, der stod 12 mål i denne kamp, og så tabte man alligevel. Ja, hvor uretfærdigt skal det være. Men altså, i øjeblikket er det pengene fra hjemløse svenner. De går der og mener på de britiske øer. Hvis vi tror vi vinder, ja, så må vi være skøre. Vi kan jo gøre det igen, det må selv de kunne forstå. Det satser jeg min rød-hvide næse på. We can do it.